sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der sidder jeg her igen, det havde jeg lige lyst til, fordi i dag der skal være lidt seriøst. Det kan også godt ske på min kanal nogle gange. Jeg kan rigtig godt lide at være oppe i gear, og det er jeg også tit. Men nogle gange er det også meget rart at lige sådan få noget ud af sit hjerte, hvis man har noget af det. Og jeg er også stadig glad og smilende, men det kan godt være, man er lidt mere chill. Og i dag der skal vi snakke. Jeg skal snakke. Jeg siger altid vi. Det her, det er... Jeg føler det rigtig svært for mig. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver virkelig, virkelig nervøs lige nu. Fordi at vi skal i dag snakke om utroskab. Fordi det er noget, jeg tænker, at der fylder rigtig, rigtig meget i sådan en teenage-verden. Jeg ved, der er rigtig mange, der kommer igennem utroskab. Der har haft problemer med det. Der tænker over det. Og jeg sidder i den bås, at jeg faktisk, da jeg var meget ung, har været min ekskæreste utro. Plus, at jeg også har haft en ekskæreste, der har været meget utro, og derfor har jeg faktisk ligesom prøvet begge ting. Jeg skammer mig rigtig meget over dengang, jeg gjorde det. Fordi at utroskab, det ødelægger alt. Utroskab ødelægger et forhold, lige meget hvad folk siger. Det gør det. Det var min første kæreste, jeg var 14 år. Jeg var dødforelsket i den her fyr, så det er virkelig vildt af mig, at jeg egentlig kunne gå så langt. Jeg var kæreste med næsten 2 måneder. Vi havde månedsdag, og da vi havde månedsdag, der havde jeg en veninde, der holdt fødselsdag den weekend. Og han havde planlagt, at vi skulle være sammen. Problemet var, at han jo havde holdt det hemmelighed, så jeg vidste det jo ikke. Så derfor havde jeg planlagt, at jeg skulle hjem den her weekend, og så blev han skidesur på mig, fordi at jeg gjorde det, og var jeg faktisk virkelig ligeglad med på det tidspunkt, fordi jeg ligesom havde haft en aftale. Min gode veninde fra Fyn skulle med mig hjem, og vi skulle til fest, og vi var mega op at køre og sådan noget. Så jeg blev rigtig, rigtig sur, og jeg blev rigtig ked af det. På den måde, vi var stadig kærester, men vi gik fra hinanden på efterskolen med, at vi ligesom var lidt uvenner. Jeg er til den her fest, jeg drikker mig fuld, jeg har det fedt, og jeg tænker bare, hold kæft, hvor er jeg træt af ham. Jeg var rigtig ked af det over, at han havde med til at ødelægge min form for fest, min weekend. Jeg var rigtig ked af det over, at den måde, han ligesom havde flippet ud på mig på, over at jeg ligesom havde lavet andre aftaler. Og derfor tænkte jeg bare, fuck det hele. Og så valgte jeg at kysse med en fyr, jeg også gik på efterskole med, til den her fest. Og jeg har aldrig nogensinde rigtig snakket med ham, der var intet overhovedet i det. Han var der, han var sød, jeg tænkte, whatever, I do it. Jeg husker, at jeg havde 100% lige efter, at jeg gjort det. Der havde jeg det fint nok. Så går jeg ind til mine veninder, og så tudbrøler jeg bare, fordi jeg er rigtig ked af det over, at jeg kunne få den vrede op i mig og tænkte, fuck alt, fuck ham, det her er min hævn. Og jeg faktisk skammer mig så meget, at jeg ringer til ham dagen efter festen og fortæller ham det. Selvom det var om søndagen, og vi skulle over på efterskolen, så jeg kunne godt have ventet. Men alle dem, jeg var til fest med, var næsten nogen, jeg gik på efterskolen med. Det var hende, der holdt fødselsdagen. Jeg var sammen med min veninde for efterskolen. Han var for efterskolen, ham jeg kyssede med, så jeg tænkte, jeg vil rigtig gerne være den første, der siger det. Jeg husker, at vi var nede og bestilte pizza, og jeg ringer til ham udenfor, og jeg græder. Og han bliver ked af det. Og vi ligesom beslutter os for, at vi snakker om det, når vi kommer over på skolen. Jeg vil rigtig gerne bare fortælle ham, hvad der var sket. Kommer over på skolen igen. Og så besluttede vi os for, at vi ikke skulle være kærester mere. Jeg husker tydeligt, at jeg kysser mig om den anden fyr, fordi jeg faktisk rigtig gerne ville have, at min kæreste skulle slå op med mig. Jeg turde ikke selv at sige det til ham, så jeg var rigtig lettet, da han slog op med mig. Men jeg var rigtig ked af det over, at det var den måde, jeg har valgt at gøre det på. Jeg synes, utroskab er noget, der er fuldstændig langt væk fra min verden. Jeg hader folk, der er utro. Jeg kan slet ikke klare det, og derfor så er det super dobbeltmoralsk. Jeg selv har gjort det engang, og jeg er rigtig, rigtig ked af det over, at jeg har såret et menneske på den måde. Og jeg ikke bare sagde til ham, prøv, jeg synes ikke, vi skal have kærester mere. Slut. Men det var min første kæreste, og jeg turde simpelthen ikke at sige til ham, at vi skulle slå op. Og så tænkte jeg, jamen lad mig kysse med hinanden, så slår han op med mig. Så det er jo ikke mig, der er the bad guy. Det var jeg også. Flot mere. Jeg husker faktisk nogle måneder efter, spurgte ham, om vi skulle være kærester igen, hvor jeg også sagde nej. Fordi der er svært ved efterskole, det er, vi er jo sammen 24-7. Vi boede ved siden af hinanden. Vi skulle sidde udenfor hver sin dør og så snakke sammen. Det gjorde vi tit om aftenen, og vi var stadig rigtig gode venner. Så på den måde ødelagde det lidt, men det ødelagde ikke så meget, fordi at vi stadig havde det rigtig godt sammen. Vi var faktisk kærester igen nogle år efter efterskolen, og det er ham, der var min sidste kæreste. Vi boede begge to hver sit sted. Jeg boede i København, han boede på Fyn. Det er super svært. Det er det her med langdistanceforhold, det tror jeg også, jeg snakker på et tidspunkt. Og hvis man skal have et langdistanceforhold, så skal man virkelig stole på hinanden. Jeg fandt ud af på et tidspunkt, at han var meget utro, og det fandt jeg faktisk ud af over besked, som min veninde havde skrevet. Jeg konfronterer ham ikke med det, fordi jeg rigtig gerne vil have, at han selv ligesom mandede sig op. Det gjorde han ikke. Og så gik der nogle uger, jeg har stadig ikke sagt noget, og så valgte han at slå op med mor besked. Hvilket også fik mig til at føle mig virkelig, virkelig, virkelig lille. Jeg er rigtig ked af det over, at jeg aldrig nogensinde har konfronteret ham med det og sagt, hvad fanden har du lavet? Det er fuldstændig dum i hovedet. Hvad sker der for dig? Er sådan en, der er gået helt amok, men sådan er jeg ikke som person. Jeg er rigtig ked af det over, at jeg var rigtig ærlig over for ham,
da jeg var 14 år, gjorde det. Og han har været 20 år og ikke kunne være ærlig over for mig. Det synes jeg er fuldstændig latterligt. Jeg har et rigtig, rigtig underligt forhold til utroskab i dag, fordi at jeg er rigtig mistroisk over for fyre. Jeg er rigtig svært ved at stole på folk. Først og fremmest fordi at jeg selv har været ude for det her. Jeg synes, det var fuldstændig sindssygt. Og også fordi jeg selv har kunnet gøre det, så det synes jeg også er sindssygt. Jeg synes, at jeg føler, der er rigtig mange mennesker i dag, der slipper væk med at være utro. Jeg føler, der er rigtig mange kvinder, der tilgiver deres mænd og deres kæreste ved at være utro. Og det tror jeg bare, jeg har lært nu, at det skal jeg aldrig gøre. Jeg skal aldrig nogensinde være sammen med en, der kunne finde på at være sammen med andre. Jeg har sådan et forhold til utroskab, at hvis man har behovet for at være sammen med andre, så er det fordi, man ikke elsker sin kæreste nok til at kun vil have hende eller kun vil have ham. Jeg har læst rigtig mange artikler for nylig omkring det her med utroskab og det her med, hvorfor kvinder bliver hos utro mænd, hvorfor mænd bliver hos utro kvinder og alt det der. Og den eneste kommentar, jeg har til det, og jeg føler, det er utroskab, det ødelægger et forhold, utroskab giver et ar i dit hjerte, som vil sidde der for altid. Det går ind og gør et eller andet med din hjerne ved, at man kan stole på folk, og hvordan kan man nogensinde kunne have et tillidsbånd til nogen igen, hvis man har været ude for utroskab. Jeg tror, der er rigtig mange kvinder og rigtig mange mænd, der har en utrokæreste, som håber lidt, hvis man stadig bliver sammen med dem, så kan man ændre dem. Altså man kan gøre det godt igen, man kan få forhold til at fungere, og at man ligesom ikke kan indse, at det er forbi. Men nej, jeg indser, at jeg kan lave ham om, jeg kan lave hende om. Selvfølgelig skal hun ikke være med utro igen. Og så opbygge et forhold, det er mere end bare følelser. Det kræver rigtig, rigtig meget. Det kræver rigtig meget, at man stoler på hinanden. Der er faktisk en, man siger, at folk, der er utro, det er folk, der ligesom ikke får nok opmærksomhed. Det er folk, der har brug for mere. Så er det her med, hvordan kommer man over utroskab? Hvordan kommer man over en kæreste, der er en utro? Og det tror jeg faktisk ikke, der er noget specielt svar på, fordi man vil altid nok have en form for mistillid til folk, men man kan jo heller ikke gå rundt hele sit liv og ikke kunne stole på nogen, fordi man har oplevet en eller to gange, at folk har været en utro. Det er ikke fordi, at jeg er sådan svært ved at stole på folk, og jeg bare hader alle mænd. Sådan er det slet ikke. Jeg har bare haft svært siden. Jeg har ikke haft en kæreste i 4 år nu. Jeg har ikke haft et forhold til nogle mænd på den måde. Jeg har ikke haft en fløde, eller jeg har ikke haft en halvkæreste, jeg har set. Jeg har været fuldstændig single i 4 år. Og det har nok også noget at gøre med, at jeg ikke har behov for en kæreste lige nu. Men nok også noget at gøre med, at jeg ikke har nogen, jeg har følt, jeg har kunnet stole på 100%. Jeg har ikke følt, at det er nu, jeg skal sætte mig ned og have et forhold, fordi jeg føler stadig, at jeg er ung. Jeg føler stadig, at det er nu, jeg skal ud og leve mit liv. Det er nu, jeg skal ud og gøre de ting, jeg ikke kan om 10 år. Jeg tror, at den bedste måde at komme over utroskab, det er egentlig den samme måde, som at komme over en kæreste. Det gælder rigtig, rigtig meget om for det første at græde ud. Jeg har rigtig meget den hen. Jeg indser rigtig meget, at hvis man er ked af det over en kæreste eller noget, så det er altså rigtig vigtigt at græde ud. Så der er rigtig meget, der sådan, du skal ikke græde, du skal bare være glad. Nej, få det ud. Jeg kan rigtig godt lide at sætte mig og høre noget kedelig musik, så tegne, gør et eller andet. Og bare komme ud med det. Det er rigtig vigtigt at komme ud med dine følelser. Det er også rigtig vigtigt at lave noget sjovt. Kom på nogle andre tanker med dine veninder og din familie. Det skal sådan lidt, altså, lidt græd, lidt sjov. Fordi at du er nødt til at komme ud med det. Fordi ellers så kommer du ud med det nogle af de forkerte steder. Jeg håber på et eller andet sted, at det giver et eller andet på en eller anden mærkelig måde. Jeg ved det ikke. Det med de her videoer, hvor jeg prøver at være seriøs, der har jeg svært. Jeg skriver ikke noget manuskript. Jeg sætter mig bare ned foran kamera og fortæller, hvad jeg føler og hvad jeg har på hjertet. Fordi at det er sådan, jeg føler det mest ægte. Derfor så kan jeg aldrig finde ud af efter, når jeg sidder her efter og tænker, hvad fanden har jeg sagt? Er det noget lort det her? Er det overhovedet godt? Kan folk overhovedet bruge det her til noget? Jeg er et meget ærligt menneske. Det håber folk ved. Jeg har ikke noget imod at være ærlig. Jeg har ikke noget imod at fortælle ting, men jeg er selvfølgelig også et privat menneske. Jeg fortæller ikke alt, og det her det er jo også noget, jeg har holdt hemmeligt fra mit YouTube i 7-8 år nu. Fordi at jeg ikke har følt, at det har været relevant. Men det føler, at det er på den måde, at det er hårdt. Det er sindssygt hårdt. Det er et ar i hjertet, som aldrig går på væk. Og jeg ved ikke, hvad den her type, der står og siger, jeg har aldrig nogensinde gjort noget forkert, fordi det har jeg. Jeg har gjort rigtig mange ting, der er forkerte. Og det er det en af dem, og det er en af de ting, jeg fortryder rigtig meget i mit liv. Men jeg er også typen, der ikke vil fortryde ting. Jeg er typen, der vil... Hvis jeg ikke har gjort det her, så vil jeg ikke være den i dag. Det er sådan en form for ting, jeg har, at hvis jeg fortryder noget, så har det nok været med til at gøre mig til den, jeg er. Men alligevel, så fortryder man et eller andet sted, at man har givet et andet menneske det ar i hjertet. Jeg håber i hvert fald, at I kan bruge det til noget, og I kan forstå et budskab. Og jeg håber da også, at folk ikke vil se anderledes på en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har den følelse af, at
at altså, jeg vil gerne sige til sidst, at hvis man nogensinde er ude for at opleve, eller man selv er en eller anden utro sin kæreste, så skal man fortælle sandheden. Det er regel nummer et. Det er at være ærlig over for personen. Nu har jeg prøvet det med, at jeg har prøvet en, der ikke har været ærlig over for mig, og det er super, super svært. Jeg har det stadig rigtig dårligt over det. Jeg er stadig rigtig ked af det. Det er over 4 år siden, og jeg har stadig ikke lyst til at råbe og skrige hver gang, at hvis jeg skulle se ham nogensinde og gå mok over, hvad fanden laver du, hvorfor? Men det kunne jeg ikke finde på, fordi at jeg synes, det er super vigtigt at være ærlig lige med det samme. Det er meget bedre, at folk får det at vide, eller han eller hun får det at vide af dig, i stedet for at de får det at vide af alle mulige andre, fordi det gør mere ondt. Det gør det. Jeg håber rigtig meget, at I kan bruge den her video til noget. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!